Hej, Lars Andersen her. Nye omgivelser, samme emner, fordi i dag har jeg nemlig en video til jer, hvor den uafhængige politiklægmyndighed igen igen blåstempler politiets vold og kriminalitet. Og det her, det er faktisk så tydeligt, at jeg vil sige, at man ikke behøver at være sådan en lidt rablende anarkist som mig for at kunne se det. Man har bare brug for at kunne tænke en lille bitte smule kritisk og ikke være meget, meget sådan lavt begavet og autoritetstro og politiliderlig. Hvis de faktorer er til stede, så er det muligt for alle mennesker, der kan tænke en lille bitte smule selvstændigt, og ikke bare løber med på, hvad der står i TV2-nyhederne og i TV-avisen på DR, så er det altså muligt at se, at der er noget rablende galt her. Men lad os lige prøve at tage et lille recap af sagen, hvor en borger filmer politiet og bliver forhindret i det med fysiske midler. Lad os prøve at se videoen her. Nu filmer jeg dig. Det kan du godt lade, Nej, det må jeg må godt finde mig. Nej, slup, når jeg siger det. Du ved godt, jeg er godt med at filme dig. Slup, når jeg siger det. Du er godt klar, at jeg er godt med nej. Det var altså videoen, der var ganske kort, men man kan se, at politibetjenten, han hedder Bess Torben, han ikke er glad for, at der bliver filmet. Jeg har dækket det før på øh, min YouTube-kanal. Og da han ikke er tilfreds med, at den her person afvikler sin lovlige filmning af politiet, det må man nemlig godt, det har jeg også gået igennem mange gange på min kanal, ja, så griber han til en eller anden form for fysisk magtanvendelse, og man kan ikke helt se, hvad der sker. Men altså, nu skulle man tro, at øh, den, den uafhængige politiklærmyndighed vil gå ind i sagen og sige, nej, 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 det kan da ikke være rigtigt, at politiet uden hjemmel bruger fysisk magt over for en borger, når politiet gør det, ja, så er det lige så meget vold, som hvis en borger brugte fysisk magt over for en politibetjent, der lavede et eller andet. Men øh, vi får nok se, at der er forskel på folk her, altså der er ingen lighed for loven, fordi personen, der har anmeldt det her forhold, sendte jo en anmeldelse til den uafhængige politiklæmyndighed, og den synes jeg lige, at vi skal gå igennem her for at se absurditeterne udfolde sig. Han har nemlig fået den her afgørelse fra den uafhængige politiklægmyndighed, hvor de også refererer hans egen anmeldelse. Lad os prøve at gå den igennem. Afvisning hedder pdf'en. Borgeren har modtaget i sin e-boks. Så ved man jo lige så godt, hvad, hvad klokken har slået. Nå, din anmeldelse mod politipersonale. Ved e-mail af den 11. december 22 rettede du henvendelse til den uafhængige politiklægmyndighed. Den uafhængige. Ja, det er morsomt på et helt andet plan. Politiklagemyndigheden for at anmelde en polititjenestemand fra Syd- og Sønderjyllands politi for vold begået mod dig den 14. november 22 på et, øh, tangevej i Ribe. At din anmeldelse fremgår blandt andet følgende. Den 14. november 22 omkring kl. 13.45 kørte jeg på et elektrisk skateboard på et tangevej i Ribe. Jeg blev stoppet af en umarkeret politibil, hvis nummerpladet startede med BB. Jeg stoppede, og to politimænd trådte ud af bilen og spurgte, hvor hurtigt jeg havde kørt. Herefter havde vi en samtale, imens den ene politimand, som jeg øh, formoder hedder Torben, prøvede at ringe til en kollega. Han ventede cirka 10 minutter. Han ville altså ringe og høre, øh, hvad er det ulovligt, det her skateboards øh, elektriske helvede. Så han vidste ikke lige, hvad han havde med at gøre, så han stod og telefonerede. Øhm, han skulle først finde ud af, hvorvidt mit elektriske skateboard skulle beslaglægges. Jeg ventede i cirka 10 minutter. Efter cirka 10 minutter tog så jeg min mobiltelefon frem for at melde min sene ankomst til en aftale, jeg var på vej til. Men jeg skrev, øh, men jeg skrev, mens jeg skrev, spurgte politimanden Torben, om jeg filmede. Jeg sagde nej, men begyndte kort efter at filme. Her begynder den vedhæftede video. Og så kan man så se, at han refererer samtalen, som jeg også tekstede i den video, vi så her. Så øh, siger de alle de her ting, og så skriver anmelder, herefter kastede politimanden på videoen Torben mig til jorden uden advarsel. Under forløbet stoppede min telefon med at optage efter jeg blev kastet, lå jeg på jorden i cirka 5 minutter, hvor efter jeg rejste mig op og politimændene kørte væk kort efter. Jeg anmelder i den øh, jeg anmelder i den anledning politimanden der kastede mig til jorden for vold jævnfører straffelovens paragraf 244. Ja, det er nemlig volds, en, øh, en voldsbestemmelse, hvis man kaster en person på jorden, altså hvis jeg går ud på gaden øh, og kaster en eller anden person på jorden, jamen så er det vold. Altså, der er ikke nogen tvivl om det. Det er en overtrædelse af straffelovens paragraf 244. Øh, da hans magtanvendelse ikke udspringer af hjemmel i loven. Det er en god anmeldelse det her. I forlængelse af dette anmelder jeg ham for overtrædelse af straffelovens paragraf 150, da han misbruger sin magt til uretmæssigt at forhindre mig i at filme politiets arbejde. Havde en privat vagt gjort noget det samme, var vedkommende blevet anmeldt, sigtet, tiltalt, dømt og fyret. Og det har han jo ret i, hvis det var en civil vagt, altså en, der ikke har de her magiske politikræfter, hvor man til synligheden kan overtræde loven nærmest uden konsekvens, jamen så var der sket nogle helt andre ting, end der sker her. Jeg forventer, at du strafforfølger den pågældende, som en, tillid til politiet kan, øh, som en tillid til politiet bare kan bevares nogenlunde. God fornøjelse med det. Borgerne kan ikke leve med, at politiet udsteder ulovlige forbud og bruger magt, der ikke er hjemmel for. Nej, det kan borgerne jo ikke, hvis vi er underlagt verdens regler, hvilket vi jo er. Man kan jo nærmest øh, overtræde 10 øh, lov om dagen, uden egentlig at have lyst til at være kriminel. Man kan øh, rense sit tag fra en frontlæser. Man kan gøre alle mulige ting. Man kan have en joint i lommen, eller man kan komme til at skrive noget om en religion på internettet, som politiet så tager kontakt til en for at forhindre en i at skrive og strafforfølge en i at skrive det. Eller man kan sidde i sin øh, YouTube-stream, ligesom Mark Tange, og så kan man sige noget grimt om en politibetjent, og så kommer politiet væltende to måneder efter og lægger en i håndjern. Alle de ting kan vi borgere jo blive udsat for, men det gælder til ikke. Hvis man har den her magiske uniform på, så kan man godt begå vold over for borgerne uden nogen konsekvens. Nå. I tillæg til anmeldelsen øh, har du en videre fremsendt en video, som viser dele af episoden, skriver du så. Ved, den, øh, ved brev af 14. december 2022 orienterede vi dig om, at vi behandler sagen som en adfærdsklage under journalnummer bla bla bla. Det er sindssygt, hvis en borger havde overfaldet en politibetjent, der filmede øh, borgeren, så øh, var det jo ikke... Øh, blevet behandlet som en adfærdsklag, eller som sådan, åh ja, men det er ikke så slemt. Nej, så var det skulle blevet behandlet som en voldsag. Så var borgeren blevet sigtet, tiltalt, varetægtsfængslet, kørt direkte til Vesterfængsel for at sikre afsoning en straksdom for at udøve vold mod tjenestemand i funktion. Det var der sket, hvis rollerne var byttet om en til en i det her tilfælde, men til synligheden ikke her. Politiklægmyndigheden foretog den 16. december 22 en afhøring af vidnet, Følgende fremgår blandt andet af afhøringsrapporten. Afhørte forklarede, at, en, øh, at han er en bekendt til klager. Den pågældende dag øh, var han på vej i bil til arbejde. Da han kørte forbi klager, bla, bla, bla lå han øh, på jorden omgivet af to politibetjente. Afhørte ved ikke, hvad der gik forud for episoden, så I kan selv læse, hvad der står i... Øh, i den del her af svaret fra Dub. Men i hvert fald det vidne, der bliver afhørt, kan jeg ikke lige se, hvad der er sket. Det kan være lidt fugl, det kan være lidt fisk, der er sket et eller andet. Ved, den, ved e-mail af den 31. januar 23 rettede du på ny henvendelse til politiklægmyndigheden og anmodet om, at klagen behandles som en anmeldelse om vold efter retsplejelovens kapitel 93c. Følgende fremgår blandt andet af din henvendelse. Jeg genlæste jeres svar til min anmeldelse for vold og fik pludselig den tanke, at I ikke behandler den som netop det, en anmeldelse for overtrædelse af straffelovens paragraf 244. I det min anmeldelse eksplicit nævner denne bestemmelse i straffeloven, tænker jeg, at min bekymring er ubegrundet, og I derfor efterforsker mit overfald som var det vold. Og vi kan jo se, at de ikke har øh, efterforsket det som vold til at starte med efterforsker de det bare som en sådan klage over en øh, politimand, der ikke opfører sig helt efter bogen, altså en adfærdsklage. Så den her bekymring er jo fuldstændig berettet fra klager her. Politiet og politiklagemyndigheden, de har ikke betragtet det her som en voldssag, selvom der bliver udøvet vold mod en borger. Det er rablende sindssygt. Vi har på den baggrund sat adfærdsklagen med journalnummer 31 bla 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 i bero. Nå, jamen det var da dejligt, at når I bliver rigtig trykket på maven og siger, I skal anmelde, I skal an, øh, efterforske den her sag som det, den er, nemlig vold, åh, men så, så kan vi måske godt prøve at efterforske den som vold. Jamen det er super pænt af dem. Afgørelse. Nu kommer vi til det rablende sindssyge, som I nok allerede havde fornemmet ville ske. Afgørelse: Politiklagmyndigheden har i dag besluttet at afvise din anmeldelse, fordi der ikke er grundlag for at indlede en efterforskning. Altså det, at der er en video, der bekræfter, at der sker noget fysisk i forhold til at en borger fredeligt og lovligt filmer politiet, det giver ikke grundlag for at indlede en efterforskning. Er jeg den eneste, der kan se i hvilken absurd verdens retstilstand, vi bor i. Politiet kan gøre sindssyge ting mod borgerne, der er ulovlige, men den uafhængige politiklægmyndighed siger bare, Nå, vi krøller det sammen, og så whoops, i skraldespanden med det, og så er den hellige grav nok velforvaret, og vi har gjort vores opgave, som nemlig er, tror de, at blåstemple politiets ulovligheder og komme frem til, at der ikke er sket noget, der er værd at efterforske. Nå, begrundelse, det bliver spændende det her, Vores beslutning om ikke at indlede efterforskning skyldes, at der efter myndighedens opfattelse ikke er rimelig formodning for, at der er begået et strafbart forhold. Har de set samme video, som vi andre ser, og har de læst anmelders anmeldelse? Tror de, han smed sig selv ned på jorden, sådan fuldstændig som om han var med i en italiensk fodboldkamp, hvor han bare lader som om, at politiet overfalder ham? Nej, det er altså ikke det indtryk, jeg får, når jeg ser den her video. Vi har herved lagt vægt på beskrivelsen af episoden i din afgørelse øh, af 11. december 2022. Vi har endvidere lagt vægt på en gennemgang af det fremsendte videomateriale samt på, at der ikke er konkrete oplysninger eller omstændigheder i øvrigt, der støtter din anmeldelse om, at du blev udsat for vold. Okay? ligesom anmeldelsen efter vores opfattelse ikke i sig selv skaber en mistanke om strafbart forhold, som kan danne grundlag for en efterforskning. Det er efter politiklægmyndighedens opfattelse, at sagen på baggrund af de foreliggende oplysninger i stedet bør behandles efter reglerne i retsplejelovens kapitel 93b om adfærdsklager. Det er ikke en adfærdsklage, når politiet bruger fysisk magt over for borgere, der filmer. Altså, der er ikke hjemmel til at gøre det her, og når politiet eller enhver anden myndighed bruger en eller anden form for magt over for befolkningen, som der ikke er hjemmel til, så er det per definition, altså det her, det er jurastudiet's første 14 dage, så er der per definition tale om en lovovertrædelse fra myndighedernes side, men det er lige meget her. Så står der så en hel masse om, at han kan jo bare klage til statsadvokaten, så kan statsadvokaten smide det skraldespanden, fordi de er jo sådan cirka lavet af samme støbeform, som den uafhængige politiklagmyndighed er. Og det er altså øh, underskrevet af Hanne Christensen, som er specialkonsulent inde hos øh, den kære Dub. Og det her, det er så Hanne Christensen, som øh, hun fremgår og fremstår på LinkedIn. Og der står at hun er juridisk specialkonsulent, og de prøver at bilde os ind, at hun har en juridisk embedseksamen og den slags ting, hvilket jeg har svært ved at forstå, når hun ikke kan genkende nogle fuldstændig grundlæggende principper inden for lad os sige, vestlige retssystemer, nemlig at myndighederne skal have hjemmel til at bruge magt over for borgerne. Og når en borger filmer, og det er lovligt at filme, og det er det, ja, så er det altså ulovligt for politiet både at sige til ham, at han ikke må, og fysisk forhindre ham i det. Så hvis de møder Hanne Christensen, øh, hun bor sikkert et eller andet sted i Aarhusområdet, for det er der øh, dub, altså den her øh, korrumperede, øh, kriminelle, øh, klamme øh, organisation under statsmagten, det er her, du bor. Men hvis I møder Hanne Christensen, så tag lige en snak med hende, og spørg, om hun kender til sådan nogle øh, primitive og ligegyldige ting, som legalitetsprincippet, for eksempel. Så for at opsummere hele den her impromptu video, som jeg ikke kunne lade være med at lave, fordi jeg synes, det er så sindssygt, så sker der altså det, at politiet begår vold mod borgerne, og systemet er fuldstændig ligeglad med det. Det var dagens video. Tak fordi I så med. Hvis I vil støtte min YouTube-kanal, så kan I gøre det ved og hop ned i beskrivelsen til videoen eller i den pinned kommentar. Der har jeg en subscribe star, hvor I kan donere, hvad der måske nok engang svarede til en fadøl om måneden, men nu har inflationen jo nok gjort, at det måske er lidt mindre. Men I kan i hvert fald støtte mig på den måde, hvis det er. Tusind tak for at se med. Vi ses i næste video, og ja, have en rigtig dejlig dag.